og til produktion af blandt andet parti pirat, el og varme. Med teknologien får vi en mere effektiv udnyttelse af affaldet og mere energi til fremtiden. Dong Energy. Energi i forandring. Efteråret er på vej, og fru Storm vil stadig gerne have et godt indeklima. Jeg lukker lige ud. Er du også træt af gennemtræk? Så brug energien rigtigt og få Lindab Villa Ventilation. Bestil et uforpligtende tilbud og vind et weekendophold på villaventilation.dk. Hos Realkredit Danmark er der en enkel vej til at vælge det rigtige lån. Flexgaranti er oplagt, hvis du både vil have lav rente og høj sikkerhed. Med Flexgaranti får du fordelen ved den lave rente lige nu. Samtidig får du et renteloft på 5%. Så hvis renten stiger mere, ja, så stopper din rente her. Kommer renten under dit loft, så følger din rente med ned. Få mere at vide om Flexgaranti på rd.dk eller kom til et af vores... Luxury, altså det er den lille luksus.